Hej, mit navn er Søren. Jeg brænder for at hjælpe projektledere med at gøre deres projekter mere succesfulde, og samtidig hjælpe dig med at blive en bedre projektleder. Mange projektledere står over for udfordringer med uklare mål, manglende ressourcer eller forsinkelser. Jeg hjælper dig med at få styr på processen, så du kan levere resultater hver gang. Mit arbejde fokuserer på 3 områder. Struktur. Vi skaber klare planer og processer, der holder projektet på sporet. Effektivitet. Jeg viser dig, hvordan du kan optimere dit team og dine ressourcer. Udvikling. Vi arbejder på dine lederevner, så du bedre kan motivere og inspirere dit team. Gennem sparring, værktøjer og konkret feedback hjælper jeg dig med at takle udfordringer, og derved så løfter jeg dig og dit projekt til næste niveau. Lad os tage en uforpligtende snak om, hvordan jeg kan hjælpe dig med at skabe bedre projekter og blive en bedre projektleder. Kontakt mig allerede i dag, og lad os komme i gang. Succesfulde projekter starter med stærk ledelse. Lad os gøre det sammen.